Smukt, men nogle gange, når man ser det hele fra oven, så er det hele altså lidt flottere. Her er det billeder fra tidligere i dag taget med en såkaldt drone af Frihusets have og af selve Frihuset. Og nu står jeg her med Kasper og Nikolaj, som netop flyver med sådan nogle her droner. Jeg skulle til at sige, enhver drenge-drøm. Et stykke legetøj, men det ligner det her jo ikke rigtigt. Nej. Altså, det er et arbejdsredskab, som man kan bruge til mange forskellige ting. Altså for eksempel, hvis der har været storm, eller hvis der har været et eller andet orkan eller et eller andet, så er det et meget god arbejdsredskab til at ligesom at få fundet ud af, hvor store skaderne har været. Så for eksempel herovre ved Holbæk-kanten i søndags, der var der en kæmpe markbrand, der ville man kunne flyve op og hjælpe med at se, hvor stort det område det var. Ja, lige akkurat, ja. Det er rigtigt, ja, og det bliver allerede brugt, for eksempel af Københavns Brandvæsen, til at få overblik over skadesteder på ildebrande. Men også i katastrofeområder, den her på Filippinerne, der blev sendt droner ned for at give overblik. Så det er bestemt ikke bare legetøj, eller det er heller ikke bare noget, man bruger. I bruger det også i filmproduktioner og sådan noget. Ja, vi producerer film med den, men vi også gerne at overvåge ting. Og Hvor heldige er vi med vejret i dag? Hvor meget kan man flyve i, eller hvor dårligt vejr kan man flyve i? Nu har vi lige målt vinden, det ligger lige omkring de 6 sekundmeter, og den kan klare lige op omkring 10-12 sekundmeter, så vi burde få rimelig stabile billeder fra den her dag. Det ligner ikke en, der kan klare regnvejr. Det er du fuldstændig ret i. Der er alt for meget elektronik. Det går hurtigt galt. Men man skulle sige, hvis I gerne vil flyve sådan hele året rundt, hvor mange dage vil I mene herhjemme, I kan flyve i? Altså, det er et godt spørgsmål. Det er faktisk ikke rigtig noget, vi har vurderet på. Men et godt skud for hoften omkring 100 dage vil jeg skyde på. Skal vi ikke lige se, hvordan I styrer den og få den her op i luften, så vi lige kan få et fint aftenbillede af Bramsnæsvig her? Jo, så sæt den bare i gang, drenge. Men ja, vi er to. Ja. En pilot og en kameramand, og vi kan sætte den i gang. Godt. Ja. Vi har 23 op, vi har 14 satellitter. Jeps. Vi er klar til at gå i luften. Ja, og sætter den i gang. Sætter i gang. Godt. Og så siger vi... Vi er i 5 meter, landingsski op. Tak for i aften, og nyder udsigten herude over Bramsnæsvig, og vi er her igen senere.